Velkommen til Vlads herreværdige køkken. Et kokkeprogram for herreværdige tjenere. I dag skal vi lave kakkelak. Man skal bruge biller på dåsen. De lækreste drivhusvarier. En lille kakkelak. Man hakker den lille kakkelak i bitte små fine bidder. Så er det på. Det næste, der skal hakkes, er biller. Det er lækkert. Så skal det i en meget varm ovn i 10 minutter. Men først skal man huske at smage for. Det smager godt. Nu skal det i ovnen. Man må godt smage lidt mere. Nej. Tak, fordi jeg kiggede med i Vlads herreværdige køkken. Vi ses.